Filmer du? Ja. Hvor er din? Kom hun ikke. Prøv lige at sige det igen. 2 gange med tegn. Hvad? Hvad for noget? Det der kat. Miau. Ja. Miau. Ja, nej. Nej, det der hvor der står vent at komme ind. Nå. Wow. Kan du også godt sige det? Bøsserne. Det gør Star Wars med hånden der. Så blæser tingene væk. Oh. Ups. Der var du dum. Han dræber sig selv. Åh. Christina, nu prøv igen. Prøv igen med tankens kraft. Ej, den rykker sig. Den rykker sig faktisk. Var du så? Vælg da alt det, der ligger ned. Det var din tegning. Og så gik det næste i danse væk. Jeg kan ikke sådan der. Det er din kraft. Rasmus skal ikke komme op. Rune, det er din kraft. Det er totalt nemt at vælte ham. Han bliver tæsket af en pige nogle gange. Hej. Så prøv at se min rulle. Det siger, jeg må se min tommelfinger. Og jeg har da min tommelfinger i. Ej. Jeg har min tommelfinger i. Jamen, prøv at se Ja. det her. Det er sejt. Hvorfor er det her? Nej, det er jeg gjorde. Det var sejt. Og hvad? Jeg har også min tommelfinger i. Jeg kan bare være sådan her. Ej, nu vil jeg altså gerne hjem snart. Ja, hvis vi to skal lege sammen. Du må droppe linsen, lige en dummer. Har I to tankens kraftmager, som er totalt dumme? Ja! Okay, så skal sige alle ting, folk har kaldt mig godt. Nogen kalder mig dreng. Dreng. Ja. Og Rune, har du nok kommenteret til det, hva'? Ja, nej. Filmeren? Ja. Først dig her. Nå, hvad er de mere kaldt dig, Christina? Så I kaldte mig luder. Luder. Nej. Det er Rune, der har sagt det. Au! Au! Hey, er du nu der? Det ved jeg ikke, det håber jeg ikke. Jeg håber, du virkelig så kigger og nøglehul, og jeg fik fange 2 pølser. Hey, kig på mig. Nej. Christina! Jeg går ned ad trappen. Ej, Christina, prøv lige igen. Ja. Giv mig den, altså, jeg... Du slår mig, min skole, så skal vi have med. Rasmus, nu venter du din skildpadde.